Det var du. Ja. Ja. Hvor er du henne? Hvor er Sjovbina? Fjollegøj. Hvor er du henne? Hvor er Sjovbina? Hvor er hun henne? Hvor er hun henne? Sjovbina, hvad laver du? Hvad? Og Pippelippelipsen? Pippelippelipsen? Ja. Hvor er I tosset? Tossegøjer. Ja, I er nogle tossegøjer. Buster Bastian, han gider ikke. Han gider ikke. Nej, han gider ikke. Vel, Bastian. Du gider ikke. Nej, du gider ikke.